Kulturprinsen. Hej, jeg hedder Ulla Gesing. Jeg er centerchef ved Kulturprinsen, og jeg er både ydmyg og glad og stolt over, at Kulturprinsen nu kan fejre sin 18-års fødselsdag. På sådan en dag, så er det rigtig dejligt, at der er så mange, der har lyst til at være med til at fejre os og fortælle, hvordan Kulturprinsen igennem årene har været med til at gøre en forskel for dem, for de børn, de arbejder sammen med, og for deres fagprofession, for tværfaglige samarbejder og netværk. Tusind tak for alle jeres hilsner. Ha' en rigtig god dag. Hej! Stort og hjerteligt tillykke til Kulturprinsen med de 18 år. Super dejligt. Tak for et fantastisk samarbejde gennem årene. Tak for, at I er der, og tak for, at I sætter en rigtig, rigtig vigtig dagsorden på vegne af alle børnene, så de får mødt den kunst, der er så vigtig. Så hjerteligt tillykke, og vi ses snart igen. Hej hej! Hvor er det fedt at have jer til at være med til at så en masse frø, som skal spire og som kulturelle indtryk og udtryk hos børn. Det er værdifuldt at have jer som samarbejdspart. I dag er det jeres 18-års fødselsdag, og det skal fejres. Hurra og tillykke. Kære Ulla og Kulturprinsen, tillykke med jeres 18-års. Jeg er fantastisk glad for, at vi laver legekunst sammen. Og det har været et fantastisk ride indtil nu, og det er jo kun lige begyndt. Så vi ses jo til mange fødselsdage nu. Ha' en god fest. Kære til Kulturprins, et stort tillykke med de 18 år. Jeg sætter stor pris på at samarbejde, så der kan komme en masse forskellige kulturtilbud ud til Viborg Kommunes skoler og dagtilbud. Tillykke med fødselsdagen. Ha' en god dag. Kære Kulturprins og medfølgende prinsesser, stort tillykke med de 18 år. Tusind tak for mange gode oplevelser sammen, mange gode samarbejder. Og kære prins, nu hvor du træder ind i de voksnes rækker, så husk at lege, så længe du lever. Hej. Kære kulturprins, hjerteligt tillykke med de 18 år. Det er en skøn ting at arbejde sammen med jer, dedikerede mennesker, som vil børnekulturen så meget, meget godt. Jeg som børnekulturkonsulent i Viborg Kommune er rigtig, rigtig glad for vores samarbejde og håber på, at Kulturprinsen vil bestå mange år endnu til glæde for os alle sammen. Hjerteligt tillykke. Jeg er Hanne Kusk, og jeg er legekunstforsker ved Aarhus Universitet og ved pædagoguddannelsen i UCN. Og jeg vil rigtig gerne lige vise jer en lille fortælling her med papir og saks, fordi det skal være lidt legende, synes jeg, når Kulturprinsen har fødselsdag. Så jeg starter lige med at folde papiret her. Og så vil jeg fortælle en lille historie. Fordi der var engang en kulturprins, som lavede et fantastisk center, hvor det var meningen, at der skulle udvikles kultur og kunst i samarbejde med børn og unge. Og det skulle både være lokalt, og det skulle også være nationalt, og det skulle også være internationalt. Fordi det var rigtig vigtigt, og det er det stadigvæk og fortsat, og derfor bliver man ved med at kæmpe for det. At det er vigtigt, at alle børn og unge, både i Danmark og alle andre steder, sørger for og får muligheden for at møde kunst og kultur i deres dagligdag. Og det er det, som Kulturprinsen kæmper for. Og at de gør det på en bæredygtig måde. Og derfor så fandt Kulturprinsen meget hurtigt ud af, at hvis det her, alle de her flotte visioner skulle blive til virkelighed, jamen så var det rigtig vigtigt at få nogle venner. Og det var også rigtig vigtigt at have hjertet med i alt det, der foregik. Så derfor så er det vigtigt lige at klippe et hjerte her.
kulturprinsen fandt ud af, at det var vigtigt med en masse kulturprinsesser, kulturdronninger og kulturkonger, og at det var vigtigt at samarbejde og skabe samarbejde, hvis det skulle kunne lade sig gøre. Og derfor så er vi bare rigtig glade for, at kulturprinsessen og alle kulturprinsesserne, de fortsat arbejder rigtig hårdt med det her. Og derfor så sender vi en masse fødselsdagshjerter til jer i dag. Rigtig hjertelig tillykke med fødselsdagen.